Sauté oksekød. Det er i hvert fald, hvad jeg kalder den her ret. Det er en lækker oksekødsret med grøntsager og sautésovs. Det første, jeg gør, det er at få skåret min flanksteak på langs, så den ender med at blive lidt mindre i stykkerne, så herefter skærer jeg dem ud i tynde strimler. Rør det så med natron, olie og Maggi. Natron er valgfrit, men det hjælper altså med at gøre kødet ekstra mørt. Når det er vendt godt sammen, så skal kødet bare stilles til en side, og imens så forbereder jeg grøntsagerne. Jeg skærer peberfrugter ud i grove tern, det samme med løg. Så får jeg snittet hvidløg i skiver, og jeg får også skåret sukkererter ud i mindre stykker. På en varm pande tilføjer jeg olie, så steger jeg kød, peberfrugt, løg og hvidløg, sukkererterne gemmes til senere. Husk også på, at kød ikke skal have ret lang tid, så hellere giv det lidt for lidt her, da det også bliver varmet op senere i sovsen. Fjern kød og grøntsager, herefter i med kokosmælk, creme af peanut butter, salt, soja, Maggi, brun farin, chilifager og løgpulver. Varm det hele godt op, indtil peanut butter den er smeltet, og herefter smag til med limesaft. Tilbage i med oksekød, grøntsager og så sukkererter, og varm det hele rigtig godt op, indtil kødet er helt færdigt. Herefter så er retten klar til servering. Jeg kan godt lide at servere den over for eksempel nudler eller ris, men den kan også nydes som den er, og måske eventuelt spise lidt godt brød til. Jeg håber, at den hitter. Det er i hvert fald en super nem og simpel hverdagsret.